bliver det snart lavet. Ja. Det er stærkt. Pas på fødder derovre. Hvad så, kan du mærke noget? Pas på ikke at hive for hårdt. Hvad? Nej, jeg tror ikke. Men jeg tror, hvis du kommer derop, så tror jeg faktisk godt, at man kan begynde lidt igen. Så. Tror du det? Prøv at få noget lin ind og så op ad. Det er ikke sådan noget. Prøv at vente med at hive, så kom. Prøv at vente med at hive, prøv at lade være med at hive, fordi jeg tror, man kommer til at sætte den længere op ad. Prøv bare, nu har du i hvert fald på den, og det er med 2 sekunder, jeg kigger. Kan du se linen? Hvorhen? Nå der. Man kan ikke komme ned. Prøv at vente lidt. Tager du mit grej med? Jeg løber lige udenom, så kommer jeg over til dig. Skal jeg ikke gøre det? Så kommer jeg lige over, så tager jeg lige gaf med. Tager du det her med, Torben? Skal jeg tage noget tøj med til dig, eller hvad?